skal vi lave den, der hedder Efterår. Efterår. Kan I så se, der er også nogle svampe herovre? Og det er nogle hvide. De hedder blækhatte. Blækhatte. Men prøv lige at kigge, hvad er det, ham her han hedder Otto, og hende derovre, hun hedder Malou. Kan I se, hvad det er, de løber rundt i her? Blade. Og hvad er der sket med bladene? De faldt af træerne. Ja, og kan I så se, hvad farver de har? Gul, rød, grøn og grøn. Og grøn. Og hvad farve er de om sommeren? Grønne. Kun grønne. Og hvad bliver det, når det bliver efterår? Der bliver det alle de farver, I lige har fortalt. Nej. Kuk. Kunne Otto pludselig høre Malou, hun siger kuk. Han kunne ikke se hende. Så går han efter lyden. Hey, prøv lige at kalde igen. Jeg kan ikke se dig, siger Otto. Kuk. Kan I hjælpe med at sige kuk? Jeg synger den første linje, og så skal I synge efter mig. Det kan I godt huske, ikke? Den er sådan her. Den skønne skov, giver plads til sjov, rød, brun, gul blad, det gør mig glad, Lige om lidt, så skal vi nemlig stå og lave de bevægelser, som hende her, hun også gør. Kan I se? Først så tager hun armene op og ned, ligesom når man står på ski. Så får vi lavet træstammerne. Så bagefter, så skal der grene på. Så svinger vi sådan her. Væk. Simon, prøv at lytte til musik. Op og ned. Op og ned. Nu skal vi have grene på. Grene, de er væk. Væk med grenene. Væk. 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 Og væk. Og væk. Kom op med tæerne, så kan vi gå rundt. Hver gang den ringer, så laver vi et blad. Kan I hjælpe mig med, hvad farve har træerne? Brun og grøn. Kan I huske, da vi stod sådan her? Der lavede vi træstammen. Så laver vi den her væk. Hvad var det, vi lavede der? Det var grenene. Der bruger vi de samme farver. Der bruger vi også brun og sort. Men hvad farve var bladene så? For så lavede vi dyk. Så lavede vi alle bladene. Hvad farve var det, Elias? Grøn og... Ja, grøn. Og hvad mere? Og gul. Ja. Og hvad mere? Orange. Orange var der også. Det er nemlig rigtigt. Og allerførst, der svingede vi. Der lavede vi den her bevægelse, ligesom når man står på ski. Så der skal vi gøre sådan her på papiret. Skal vi prøve at se? Når I så har fundet den sorte og brune, som er til træstammen og til grenene, så skal I finde de to farver, I vil have til blade. Og så ind over den anden side. Ja, præcis, Elias. Ej, hvor er det fint. Eller prøv at bruge begge hænder. Prøv lige at rejse jer op, der hvor I er nu. Og så prøv lige at kigge på den her efterårsskov. Wow! Prøv lige at se nogle flotte træer. Nu skal I vælge det træ, som I gerne vil tegne jer selv ved. Mens det sidste musiksnit spiller, så skal I lige tegne jer selv. Jeg vil tegne det selv. Hvad farve har du for malet? Når I har malet jer selv og jeres regntøj, så må I gerne lige skrive jeres, kan I skrive jeres navn neden under træet. Og når I har gjort det, så skal I bare høre. Så må I lægge jer ned på gulvet ved jeres træ, og så skal jeg se, om jeg ikke kan slukke lyset herinde, og så vil jeg sætte musikken på.